Hvad så sammen? Velkommen til den her video her. Hvis I ikke kender mig, så er mit navn Jakob. Jeg er kendt under navnet Jackstyle inde på YouTube, Twitch og så videre, TikTok, Instagram. Jeg har for mange måneders tid siden nu lavet en indsamling til Psykiatrifonden. At jeg er en af de grunde til, at I fucking nogen af jer kan mig videre, eller nogen af jer har det bedre i hverdagen. Det betyder så fucking meget. Som forhåbentlig mange allerede har hørt om, og hvis I ikke har hørt om det, så lavede jeg en indsamling for Psykiatrifonden, hvor vi endte med at samle over 1,2 millioner kroner ind til Psykiatrifonden, hvilket er den største personlige indsamling, som der nogensinde har været til Psykiatrifonden. Men jeg tror næsten også en af de største personlige indsamlinger, der nogensinde har været inden for nogen form for velgørenhed her i Danmark, hvilket jeg er utrolig stolt over, at vi sammen som community og fællesskab og venner og bekendte har kunne stable på benene og lave. Og det er simpelthen så sindssygt. Det er egentlig meget sent, jeg lavede en video her, og jeg havde egentlig tænkt mig at lave den lige efter, fordi jeg godt kunne tænke mig at lave sådan en slags recap over, hvor meget der skete, og hvor vildt det skete, og hvor hurtigt det her alting gik, fordi det gik meget hurtigt det hele. Og jeg har simpelthen ikke haft mulighed, tid, eller det der ligner før nu, til at lave den her video her. Fordi at planen var lidt, at jeg skulle lave den et par uger efter, for hvor hypen stadig var der, til at lave en video omkring det hele. Men på det tidspunkt, der var vi ikke så kloge omkring det hele. Fordi der blev selvfølgelig doneret en masse penge til det her, og der var rigtig mange, der også spurgte, hvad pengene gik til. Og man kan sige, det er jo, kan man sige, Psykiatrifondens overordnede arbejde, så der har ikke været en specifik, kan man sige, det er ikke den her ansat her, den går til, det er ikke den her ting, den går til. Det har været lidt svært at definere det. Men i den her video her, så vil jeg simpelthen kunne annoncere sammen med Psykiatrifonden, at fra dags dato af, hvor I ser den her video her, så er det Psykiatrifonden, de simpelthen åbner op for, at man både torsdag aften og fredag aften kan sidde og chatte med dem i deres udvidede åbningstider. Før i tiden har man nemlig kun kunne chatte med Psykiatrifonden og ringe ind til dem indtil klokken cirka 10 om aftenen, men de udvider helt indtil klokken 2 nu som et slags lille eksperiment. Alt det her med at hjælpe folk og vide, hvornår folk har brug for hjælp, fordi det er meget forskelligt i forhold til et sygehus, der opererer jo. Jamen så er der nogen, der kan få kraft midt på en dag. Der er også nogen, der kan få det om aftenen. Der er også nogen, der kan brække ben midt om aftenen. Eller kan man sige, har man måske endnu flere folk inde på skadestuen til lægevagten om aftenen. Så der er alle de her ting her, du ved, du godt kan forudsige. Men det er lidt svært med sådan psykiske ting. Det har jeg i hvert fald oplevet selv, at de gange, hvor man selv har været rigtig meget nede, det er jo højst sandsynligt, eller det har for det meste været om aftenen, og det kan I måske også godt genkende selv. Og jeg håber så meget, at hvis der er nogen af jer, der har brug for hjælpen, så kan I gå ind på Psykiatrifondens hjemmeside. De har både telefon og chat, hvis der man nu ikke har ligesom mod til at kunne snakke om det, så kan man også altid skrive sine tanker ned. Gå ind på deres hjemmeside og se, hvad de har et tilbud. Jeg har også snakket med nogle andre initiativer omkring dem, som der også kommer løbende. Men jeg er i hvert fald kommet i tæt samarbejde med Psykiatrifonden nu omkring at lave en masse fede initiativer, som er rigtig relevant over for unge, som måske kunne bruge for hjælp. Det er noget, jeg er rigtig stolt over, det er noget, jeg er rigtig glad over for at kunne vide, at jeg har været med til at gøre den forandring, og være med til at vide, at I har været med til at gøre den forandring. At det, som vi har streamet, det vi har lavet sammen, det indhold, vi har skabt, det kan mere nu, end bare at gøre folk glade og grine. Noget psykologisk hjælp, eller en anden form for hjælp fra eksperter, der kan hjælpe de folk, der har allermest brug for det. Så det er virkelig stolt af, og det er virkelig fedt. Og jeg har faktisk været ude ved Psykiatrifonden, fordi at jeg mødtes med Stine, som I nok så på livestream dengang, som var med på stream. Hvor det var, at vi snakkede lidt omkring Psykiatrifondens arbejde generelt, hvad pengene blev brugt på, hvad er planen med det hele. Nu har jeg lige introduceret lidt for det, men jeg synes, I skal se det lille interview, som jeg satte mig ned og fik med hende her i marts måned, omkring hvad der kommer til at ske. Så jeg håber, I kommer til at nyde det lille interview. Tusind tak til alle jer, der vælger at følge med i det, jeg laver til dagligt. Hvis det ikke var på grund af jer, så havde jeg ikke haft muligheden for at lave den indsamling, og jeg har ikke haft mulighed for at komme ud til så mange mennesker. Vi har gjort en kæmpe forskel i Danmark, og det kunne ikke være gjort uden jer. Så tusind tak for det. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Nyd resten af videoen, og så håber, I har det godt. Og hvis I ikke har det så godt, husk, der er altid hjælp at søge. Nyd videoen. Hvad så sammen? Vi er ankommet til København. Jeg sidder lige nu hos Psykiatrifonden sammen med Stine, som I jo nok kender fra indsamling af, hvor hun besøgte mig i Aalborg, efter vi havde samlet rigtig mange penge ind. Og vi sidder her, godt nok i marts måned, det var planen, at jeg skulle lave den her video her, som sagt tidligere. Men det er faktisk fint nok, at vi har ventet så lang tid her, fordi at her i Psykiatrifonden, så er I blevet meget klogere på, hvad de penge, de skal bruges til, og fundet ud af, hvad pengene skal bruges til. Og det er det, som jeg godt kunne tænke mig at vide, men som I nok også godt kunne tænke jer at vide. Hvad kommer de her penge til at blive brugt til? 1,2 millioner kroner er rigtig mange penge, men ser man på politikerne, der deler millioner og milliarder ud til forsvar og til helligdage, og jeg ved ikke hvad efterhånden. Hvor mange penge er det så i sidste ende? Og som jeg kan forstå, så er det rimelig mange penge. Det er rigtig mange penge, og som kommer til at gøre en rigtig stor forskel for os og for de mennesker, som har brug for vores hjælp. Og det er jo blandt andet, som vi snakkede om på streamen, da jeg var i Aalborg. Vi har brug for at få udvidet vores åbningstider, særligt på vores chatrådgivning, hvor vi har rigtig mange unge mennesker, som har alvorlige problemstillinger. Det kan være
selvmordstanker og selvskade, og det har vi meget mere der, end vi har på andre kanaler. Så vi vil gerne have åbent om aftenen og om natten, hver aften. Og nu starter vi med 2 dage, torsdag og fredag, og det kan vi gøre nu, på grund af alle de penge, I har samlet ind. Det gør en kæmpe forskel, og vores chatrådgiver er rigtig klar og glæder sig til at komme i gang. Det har en stor betydning for os. Det er også ret vildt at tænke på, fordi jeg tror, hvis man sådan lidt skal kunne forestille sig det i forhold til noget andet, jamen så vil det jo svare til, at du ikke kunne ringe til... Der er jo selvfølgelig akuttelefoner i vagtlægen, når din egen læge går hjem kl. 16. Så kan du ringe ind omkring... Jeg fik jo for eksempel en højtaler i hovedet kl. 11 j-dag derhjemme, godt nok. Det er imponerende derhjemme. Ja, jeg fik en højtaler i hovedet. Så, men altså, der kunne jeg jo ringe til vagtlægen, og så kunne jeg få en tid lige efter, og jeg kunne gå ind og få det undersøgt lige med det samme. Går jeg og døje med et eller andet psykisk, eller jeg har det ret nederen, så er der ikke noget, du gør, fordi vagtlægen kan ikke gøre noget ved det. Og så er det, kan man sige, fonde ligesom jer, som er nødt til at lave noget, kan man sige, noget aktivt og frivilligt. Og det er jo lidt bekymrende, at det ikke er en del af systemet jo. Så det er derfor, det er jo lidt sådan en slags aktivisme, en slags både mig og mine seere, der ligesom viser, at det her, det synes vi fandme, det er et problem, så vi er nødt til at bruge nogle penge på det selv. I teorien burde det ikke være nødvendigt, at vi betaler mange skattekroner, så du ved, det burde ikke være nødvendigt, at vi hiver ekstra penge op i lommen for ligesom at få fikset det problem her. Enig, og det er jo også derfor, at vi jo også bruger rigtig mange kræfter på det politiske arbejde, og hvad hedder det, få ændret det sådan helt fundamentalt vores psykiatri, så vi får en psykiatri, som vi kan være rigtig tilfredse med, og hvor man kan få den hjælp, man har brug for. Men jeg tror også, der er det der med, som vi jo også snakkede om, Jacob, det er, at det kan jo være svært måske lige at tage det der første skridt til hjælp. Og selvfølgelig kan man få hjælp, hvis det står rigtig, rigtig skidt til, så kan man jo få hjælp på en psykiatrisk skadestue. Der kan også være virkelig meget pres på, og det kan være svært at få en plads. Ham Jonathan, jeg havde med til mit sabbaton, han fortalte jo, at han blev udskrevet fra psykiatrien. Ikke fordi han var rask, men det var fordi, at han ikke havde prøvet på at begå selvmord. Der er nogen, der havde det værre end ham. Hvis der er nogen, der har haft det så slemt, at de har prøvet på det, så er du jo den klasse værre, og så bliver... Altså, det er der, hvor køen ligger, det er der, hvor det ligesom er knald eller fald, om du kommer ind eller ej. Og det er jo også bekymrende, at det er sådan. Og det, der kan være her, det er måske, at man sidder alene med nogle tanker, som er ret alvorlige, og hvor man har brug for noget hjælp. Man har også brug for at tage det der første skridt, og måske også anonymt. Altså, man har brug for at kunne... For vores rådgivning er jo helt anonym, og du kan skrive uden at... nødvendigvis give dig selv til kende, men måske lige få taget hul på den der byld og få fortalt nogen om det. Det kan jo hjælpe, det taler vi også om. Bare det der med at få det sagt til nogen, kan jo gøre en kæmpe forskel i forhold til, at man får søgt videre hjælp, men også at høre nogen, som tager en rigtig alvorligt og som kan sige til en, hvad man skal gøre. Altså, hvad kunne man gøre som det næste trin? Så det er jo det, som vi kan i chatrådgivningen. Der er i hvert fald rigtig mange, som benytter sig af, og som forhåbentlig også nu kan få noget hjælp på et tidspunkt, hvor der ikke er så meget andet, og nemlig der sent om aftenen. Ikke? Det er jo nok der, hvor jeg i hvert fald tænker sådan, altså, de tidspunkter, hvor jeg har haft det allermest træls, eller haft de allermest trælse tanker. Det har jo været sen aften, man har siddet alene, ens hoved er helt knaller brækker efter en lang dag, eller et eller andet, du ved, man virkelig får de der lidt mørke tanker, så det giver jo... Det kan jo et eller andet sted god mening, at det er der, hvor det er, man ligesom skruer op, og forhåbentlig kan man jo en eller anden dag ringe ind og få hjælp på alle tidspunkter i døgnet. Det ved jeg ikke, sådan noget som børnetelefoner og sådan noget, de har vel også en rimelig lange åbningstid og sådan noget der. Eller jeg har i hvert fald en historie om, at med børnetelefonen, jamen der kan de ikke sådan rigtig rådgive dig, hvis du er over en bestemt alder jo. Det er jo lavet præcis til unge og børn. Ja. Så går der nogen med nogle psykiske problemer, jamen så er det jo sådan noget som psykiatrifonden, de skal henvende sig til. Så det er jo et eller andet sted forfærdeligt, at det skal skille mellem alder på en eller anden måde. Og i sidste ende skal det bare være sådan, at du kan ringe ind hvem, hvornår som helst, og så få den vejledning og hjælp, du skal kunne have jo. Præcis, og det er også det, vi er rigtig, og det er også rigtig gerne det, vi vil tilbyde, og som det kan hjælpe med til. Og så er det også, hvis din problemstilling er specifik omkring nogle psykiske problemer, eller nogle psykiske sygdomme, eller nogle symptomer, som du ikke helt forstår, så er det jo netop hos vores chatrådgivning, at man kan få noget hjælp, hvor de forstår rent faktisk, hvad det er, at du oplever og gennemgår det. Så det er jo det, som er helt specifikt for den. Så det glæder vi os til. Er det så kun de udvidede åbningstider, der kommer? Eller er der andre sådan projekter eller ting ligesom? Som jeg forstod det, så det er i hvert fald, altså det er jo noget, I har overvejet i lang tid, men fordi I har fået de midler her og penge nu, så kan I virkelig få sat det i verden og få prøvet det af. Og det er også noget, I skal prøve af. I skal jo se, er det en rigtig, dag? Præcis. Skal det være om søndagen i stedet for? Skal det være om mandagen? Hvilken dag skal det være, kan man sige? Det er lige præcis det, og også forstå, og det finder vi jo kun netop ud af ved at gøre det, at er der anderledes problemer? Altså vi bliver præsenteret for, når det er
sent om aftenen, er det nogle andre, der ringer simpelthen, eller skriver, bliver det jo så på chat, end dem, der plejer, fordi det er på et andet tidspunkt. Der er meget, vi skal lære, og de erfaringer kan vi jo bruge videre, når vi så forhåbentlig kan åbne nogle flere dage, for det er jo det, vi rigtig gerne vil, så vi kan være her noget mere. Vi snakker også lidt tidligere omkring, det var så uden for kameraet, men der snakker vi tidligere omkring nogle tiltag, man sådan lidt kunne lave fra jeres side af, fordi at jeg kommer herind som en 21-årig knægt, og måske har nogle lidt sjove tiltag også fra Twitch-verden og internetverden, at man måske kunne lave blandt andet en Discord-server. Der ligger så lidt mere, kan man sige, sikkerhedsmæssigt og tekniske problemstillinger i det, som I selvfølgelig er klar på at undersøge nu, fordi det nævnte jeg for eksempel i dag overfor jer, at en Discord-server, sådan et fællesskab, det kunne være meget sjovt. Hvis der er nogen af jer derude, der har nogle konkrete idéer, fordi jeg synes også, det jeg for eksempel, synes jeg i hvert fald selv er god til som livestreamer og som selvstændig content creator, det er at finde løsninger, der er effektive, men ikke er dyre. Det er jo vist også meget en del billigere og mere effektivt at så have chatsystemer frem for telefonsamtaler. Vel fordi at folk, de måske er lettere ved at åbne op, de bruger kortere tid på at åbne op, eller de kommer direkte til pointen. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad der kan være i det, men for os er det vigtigt, det er, at der er sådan let tilgængelighed, og man kan finde os, eller finde den hjælp, man har brug for, der hvor man er. Og det er jo det, vi snakkede om, at det er jo det, Discord kan. Og har måske mulighed for at hoppe ind i stedet, hvor der er nogle andre, der kan hjælpe dig, eller hvor der er en bot, der kan sende dig til den rigtige person. Ikke? Og den der umiddelbarhed, altså super vigtigt. Fordi det måske godt kan være netop det der med at tage telefonen. Så selvfølgelig kan man skrive ind til vores chat, men det skal man jo også lige finde. Så der er helt klart nogle muligheder der, som vi skal have fundet ud af og kigge på. Politikerne skal jo også finde ud af, hvordan fanden de skal få hele deres puslespil til sammen, fordi psykiatrien er jo selvfølgelig én ting og meget, og det er noget, vi synes, der skal prioriteres helt vildt, men der er også nogle andre, der synes, nogle andre ting skal prioriteres. Så det er jo en prioritering af det hele. Så altså også nogle forslag til politikerne, som I også skal komme med, fordi nu har vi jo den her, jeg har i hvert fald fået de her direkte talerør til jer, og mine seere og mine følgere har de direkte talerør til mig, så vi sådan kan formidle det her til nogle mennesker, som sørger for, at det kommer højere op. Fordi det er jo lidt det, der jeg i hvert fald har fundet ud af med indsamlingen her, det har været, at de små stemmer bliver gjort til en stor nu. Så det er jo mere ligesom at få nogle systemer op at køre, eller, fordi der er jo mere pres på nu, end der nogensinde har været jo. Flere folk, de har fundet ud af, at det var okay at snakke om. De finder faktisk ud af, okay, jeg har det dårligt, men det er fordi, jeg fejler noget. Det er ikke på grund af alle mulige andre ting. Der skal jo være nogle smarte måder at gøre det mere tilgængeligt på, og blive hørt på. Det er der. Altså os som Psykiatrifonden skal helt klart kigge på tilgængelighed og de løsninger, der kunne være også sådan med teknik. Men også hvad for en platform vi er på, for det er super vigtigt, at vi er tilgængelige. Vi er her for at skulle hjælpe nogen, så det har vi jo hele tiden fokus på. Og så når vi sådan snakker om det politiske, så betyder det jo rent faktisk noget, at man taler om det. Altså på indsamlingen, det der med, at det får en stemme, og det fik mange stemmer. Der lå jo tusindvis af nogle gange bare bitte bidder, men af historier. Og det, der er så meget fokus på det, det rykker jo rent faktisk også noget. Lidt langsomt indrømmet, men det rykker jo noget. Og betyder, at politikerne også bliver nødt til at se på det. Og det kommer til at fylde rigtig meget i det her år, som vi er lige taget hul på. Men sådan i det hele taget, indtil vi når i mål med at have nogle løsninger, der virker. For det er noget af det, som vi også rigtig meget fokus på. Det er jo, at det nytter ikke noget, at man sætter en hel masse i værk. Vi skal begynde at vide, hvad der virker. At der kommer noget ordentlig forskning, og man får noget evidens for det. Og det er det, der skal bygges op omkring. Det er der skal være basen for det hele. For det betyder egentlig ikke så meget, om det er billigt eller dyrt. Eller vi har næsten ikke råd til at lade være. Der er så mange, som bliver holdt tilbage af det her. Det har store, både personlige, men også samfundsmæssige konsekvenser. Det kan man jo se i rapport efter rapport. At det er jo noget, som vi jo synes, at det bliver vi simpelthen nødt til. Pengene kommer virkelig til at gøre sådan en konkret og hurtig og reel forskel for de mennesker, som rækker ud til os efter hjælp i hvert fald. Og det kommer også til at gøre en stor forskel for det arbejde, vi kan gøre for at få ændret sådan systemet og psykiatrien sådan helt fra bunden af. Og det er det, som vi skal. Og så er det jo også i øvrigt et trin på vejen til at kunne tale om det noget mere. Altså det var jo en stor oplevelse bare at sidde og læse og høre historierne og det fællesskab, der blev skabt omkring det. Og det var jo helt vildt at være med til. Det var crazy. Det var ret crazy. Ja, jeg er stadig ved at detox efter alle de følelser og reaktioner, hvad end der var. Ja. Men altså, ja, det er godt at høre, at der kommer det her, fordi at, altså, i teorien, det var også det, jeg sad og sagde på streamen en gang, at jamen, for de penge, der bliver doneret, man skulle tænke på, at det kan redde et liv, det kan redde tre liv, det kan redde fem liv. Bare det, der overhovedet kan redde en person, at vi har doneret 1,2 millioner kroner, vi har samlet det sammen, vil jeg næsten uden at have beregninger for, hvad det koster at redde et liv, eller holde nogen i liv, eller hvad det gør. Alt skal ikke gå op i penge, jo, men jeg er da sikker på, at der er i hvert fald en,
som kommer til at sidde en eller anden torsdag aften eller fredag aften, der ringer en, der virkelig er på kanten til det, men der får den hjælp, de godt kan få, fordi de ikke bliver mødt med en. Vi har først åbent i morgen kl. 8, så det er det, der er ret vildt at tænke på. Det er ret vildt at tænke på. Og hele samtalen, jeg tror nemlig også, at der er jo også nogen i den chat, som oplever, at det slet ikke er så farligt at tale om. Og man måske kunne netop få taget det der første skridt til at få talt med nogen, før det blev rigtig, rigtig slemt. Og det tror jeg også kommer til at gøre en kæmpe forskel for en eller flere, eller 10 eller 20. Det ved man jo ikke. Det er svært at tale på, men det kommer til at gøre en forskel. Det er overhovedet ikke i tvivl. Jeg tror da bare, vi er stream i sig selv. Altså uden om pengene, så har selve streaming jo sat så meget fokus på det, at sandsynligvis med så mange, der har fulgt med osv., der må næsten også være en, du ved, der virkelig har været langt ude, men også lige har tænkt, okay, jeg skal nok lige give den ekstra skalle med lige med ikke at give op endnu. Med at prøve at søge noget hjælp eller et eller andet. I fortalte også, at januar måned efter mit sabbaton. Ja. Hvad var der ved den måned? Ja, det var jo den travleste måned, januar måned, i vores chatrådgivning nogensinde. Og det var, hvor det hedder det, lederen af vores rådgivning. Her var hun jo lige nede og måske placerer foran dig. Det ved vi jo ikke, men der er jo ingen tvivl om, at der er blevet skabt et ekstra fokus også på det rådgivningstilbud, men i det hele taget om at række ud og få søgt hjælp. Ja. Den mest intensive måned, jeg har haft længe. Jeg håber selvfølgelig ikke, det er mig. Jeg håber, det er folk, de har åbnet op. Og, ja. Og det er jo ikke, altså, det kan man selvfølgelig se på to måder, men altså, man skal i hvert fald se det på det positivt, at man rækker ud efter hjælp. Det skal man altid se på som en positiv ting. Det er jo sådan, man kan få, altså, få det bedre. Jamen, tak for at være med i videoen her og forklare lidt. Ja, altid. Hvad penge bliver brugt på, så må vi se, om vi laver en indsamling igen. Det kunne I i hvert fald godt tænke, tror jeg. Altså, altid, også fordi det er så sjovt. Og også fordi, at det giver så meget mening. Det gør det. Chatten og det hele taget, det fællesskab, der bliver skabt omkring det, er jo sådan helt enestående. I hvert fald fortalt, at hele Twitch og internettet har taget lidt med bukser ned i forhold til, hvad der var muligt. Det er helt klart. Vi overrasker gang på gang, chat. Det er jo det, vi gør. men tak for, at vi lige kunne tage en snak. Det er os, der takker af hjertet. Også jer.